og velkommen til min demo-video. Det jeg i dag vil vise jer, det er C2 Summits iPod. Det er en utrolig lille handy spadefolde, skulle jeg til at sige. Skadet fra forsvaret af, vil jeg sige. Men altså en lille sammenklaplig skål til det, hvis når du nu har spist, og du virkelig bare skal ud på tønden. Så den her, den fylder og vejer ingenting. Her er den nok omkring 15 cm, og den vejer i totalt 100 gram. Den kommer i den her lille fancy pose her, som du kan snøre til heroppe i toppen heroppe, for at holde den af, for at beskytte mod de værste slag og støder og sådan noget. Den kommer i assorteret farver, så det kunne jeg ikke selv bestemme, da jeg bestilte det var en. Så det er da ikke så meget at gøre ved. Den kostede 150 kroner. Der er nogen, der siger, at det er for dyrt, men altså, jeg er grej luder, så jeg skal bare have det, jeg skal have. Og så må det sådan set lige meget med, hvad det koster. Og jeg har flere andre produkter fra C2 Summit, og jeg ved, at det er super kvalitet. Altså, det holder virkelig til noget. Det er udendørs outdoor firma, som virkelig ved, hvad de har med at gøre. Og det er kram, det de laver. Det er ikke et eller andet bilka noget. Men lidt mere om skoven her. Det er en lille nice feature, det er, at den både har en lille lap her, du lige kan binde den fast med, hvis du ikke har den i den pose her. Og så at skaftet her, det er hul. Det vil sige, at der kan du have toiletpapir. Hvis du nu ikke lige når at få det med, så har jeg nok toiletpapir ind til én gang på tønden, hvis man kan sige sådan. Så at, det kan du have her i. Og det papir kan du også lige bruge til at gøre det rent med. Altså spaderne og sådan noget, når du har gravet jord, sådan noget, for at holde den så ren og for at give den så lang levetid som overhovedet muligt. Men altså, når den kommer her, så er den posen 15 cm lang, 100 gram. Når du skal bruge den, så slår du den ud indtil den der knop der, den hopper ud i hullet der. Og at sådan ellers klar. Den rasler lidt og virker sådan lidt til handsnak i noget. Men det er det sgu ikke. De virker utrolig holdbart. Enormt kraftigt, altså. Så, og at den er lidt tilspidset her, så at du virkelig kan komme ned i jorden og sådan noget. Du skal ikke til at stå ovenpå den og sådan noget. Det er jo så ulemmen der ikke lige lavet en lille kant ud eller noget, som vi skal stå på den. Men altså det er for at holde vægten og lumen ned, så det er fint nok. Jeg har kun lige haft den i et par dage, så at, jeg kan ikke rigtig sige, at, hvor god den er på længere sigt eller noget. Jeg har ikke rigtig lige haft den brugt til. Men altså, C2 Summit iPod, 150 kroner, 100 gram, 15 cm sammenslået. Super lille gadget, som man bare må have. Men tak fordi du så med, og at, du skal være velkommen til at rate filmen, og lægge kommentarer på eller noget. Så, og så kan jeg også lige sige dig, hvor jeg købte den hen og sådan noget. Så, men tak fordi du så med. Hej.